være med til det der F-faktor. Jeg har valgt at være anonym, fordi mine børn synes, det er et problem, hvis jeg nu bliver meget berømt. Det er sgu for fedt. Jeg tror lige, at jeg blev meget forelsket. Du er fuldstændig magisk. Du kommer rigtig langt her. Du er fantastisk. Intet mindre. Du har det. Du har det bare. Jeg kan slet ikke sætte fingeren på, hvad det er. Du har det bare.